Vi kører. Okay, inden vi udleder formlen for seriekobling, så sætter vi lige nogle begreber på. Fuck. U, som er spændingsfeltet, man typisk måler over en afstand, man kalder AB. Det måler vi, arbejder vi med i volt. Strømstyrken, som har tegnet I. Som har tegnet I. SI-enhed er ampere. Og resistancen har SI-enheden ohm. Og vi kalder den for R. Yes. En anden ting vi skal bruge, det er Kirchhoffs første lov, som siger, at vi har en strømstyrke, som vi kalder I1, der går ind i et knudepunkt, som så deler sig i to. Og strømstyrken her, det kalder vi for I2. Strømstyrken her kalder vi for I3. Så vil I1 være det samme som I2 plus I3. Og det vil altså sige, at hvis de to ledninger her mødes igen her i et nyt knudepunkt og fortsat, så vil strømmen i den her ledning være lige med I1. Godt. Hvis vi bruger Ohms første lov, så ved vi, hvis vi lige tegner en seriekobling med en strømstyrke ind her, vi kalder I, og så smider vi lige en resistance på her, den kalder vi R1, og en resistance her, som vi kalder R2, og så strømmen, der fortsætter videre, som vi lige har fundet ud af, nødvendigvis stadigvæk må være I, siger Kirchhoffs første lov. Der er ikke nogen ladninger, der går tabt. Så vil vi ved Ohms lov se, at spændingsfaldet må være det samme som resistancen gange strømstyrken. Så spændingsfaldet over resistance 1 her. Den hedder altså U1, og den er afhængig af R1. Og så har vi spændingsfaldet over R2 her. Det kalder vi for U2. Og den er altså afhængig af R2. Over det samlede stykke, der vil vi have et spændingsfald, som vi bare kalder U. Og U er altså det samme som spændingsfaldet ved den første resistance, plus spændingsfaldet ved den anden resistance. Så det vil sige, at det samlede spændingsfald må altså være U er lige med U1 plus U2. Hvis vi kigger på Ohms første lov, som hedder, at U er lige med R gange I, har jeg ikke skrevet det et sted? Du har ikke skrevet et sted. Okay. Så kan vi jo sætte de to resistancer ind i den her formel, så den hedder U er det samme som parentes R1 plus R2 parentes slut gange I, som var den samme begge steder, fordi der ikke er nogen ladninger, der er gået tabt. Yes. Det vi så ser her, det er, at U og I er proportionale med hinanden, og derfor så kan vi bare sige, at samlet den samlede resistance over min seriekobling må være det samme som R1 plus R2. Og det er teorien bag seriekobling.